Svære styre. 30 unge chavals, der bare gerne vil hygge sig og har fundet gratis tøj. Vi filmer om 3, 2, 1, kør! Sygt. Det er sådan 8. take på åben et fucking taske. Men det er chill, jeg fryser dumt meget. Jeg skulle have taget min jakke med, men... Tasken der, bare tage det ud, og så bare tage et paper ud. Sidste shoot for i dag. Let's go! Det er badekar, rense noget sko med en tandbørste med balaclava, fordi at shit's gotta be anonymous. Og så leger det med fokusen her. Det står sådan danset. Og jeg gør det hele tiden, og jeg kan ikke være sådan. Vi cutter lige til søndag. Jeg er mega forsinket, men jeg er stadig i mål om at filme stadig. Vise så meget behind the scenes som muligt. Så lad os se hvad status er, om de overhovedet er der. Jeg ved, kan man se det på kamera? Vi er in the middle of nowhere, seriøst. Damn, jeg har den helt onde sprintervan going on. Jeg vil sige, jeg er kommet god late. Jeg tror, sådan allerede al film er low-key færdig. Og nu er det bare nogle billeder og så videre. Men det er stadig, det er crazy. Der er sindssygt mange ude. We out here, man. We rapping Iglo, man. Vi er lige færdige med shootet. Vi er færdige for i dag. Jeg tænker, at vi tager hjem nu her. Og jeg står sammen med... Vi står sammen med Simon og Mello og Julius Banan, Floyd McCloyd, HVJ, IPIB. Hej, og velkommen til 15 podcast. Iglo next up, bro. Nah, ikke next up. We already up. Everybody shush! Go to my Insta. Look at the way that I move. Look at the way that I'm smooth. I got your bitch in my booth. Så det, du ser, det er Mads, der gør det, han gør bedst. Og opsætte sorte mennesker til billeder. Kom on! Black people. Okay, note to all white creative directors. Do not let black people outside for too long when it's not hot enough. Lad mig rulle ind på det hjørne, hvor vi skoling. Det regn hver der solskin, ja. Og der stjerne, hvor der stod hen. Det er svært for mig at forstå ting. Kig ud for de er en farlig til fodling, ja. Outside Jamen hvor vi use for hende, for en kun op, hvis det er koldt dyner. Outside Har min bror udenfor, det er varmt, det er koldt, ja min bror udenfor. That was it. Final resultat. Meget tilfreds, synes jeg. Ja. Fede dage. Fucking meget arbejde, men fucking fedt arbejde. Sygt, der er så mange, der puller op. Kommer hjælp. Meget tilfreds, synes jeg. Og så er der jo ikke andet at sige end drop om 2 dage. Den 29. Der dropper vi grå zip-ups, og vi dropper hvide t-shirts. Man skulle lige huske det. Iglo.xyz. Let's go. I'll kill you!